Jeg står her med Martin, som er den nye avlschef for Blue Horse. Martin, kan du ikke fortælle, hvad dit arbejde i fremtiden kommer til at bestå af? Jo, altså mit arbejde kommer ikke til at ændre sig en hel masse. Jeg kommer stadigvæk til at skal avlsrådgive for kunderne og kigge på føl, og jeg skal selvfølgelig ud og købe nogle føl op også, og købe nogle nye unge hingste sammen med vores gode rytterteam. Og det glæder jeg mig utrolig meget til. Hver at jeg får ledelsen nu, det er da en stor opgave, men jeg glæder mig virkelig til det. Der var sådan en lille happening tidligere i dag nede i stallen. Kan du ikke fortælle, hvad det gik ud på? Jo, der var nogle gode kunder, som kom med en hel masse lagkager og printede billeder af mig. Jeg blev utrolig taknemmelig og utrolig rørt af det. Og så især det store fremmøde, der også kom. Altså, der var faktisk ikke mere lagkage tilbage. Der var utrolig meget, så jeg er helt målløs.